Hej, velkommen til. I dag skal vi lave oldemorstriber. Du vælger det antal masker, du har brug for, og du skal kunne dividere antallet med 3. Jeg har lavet en lille række her med fastmasker, og jeg har valgt 12, som man godt kan dividere med 3. Men jeg har startet lidt op for, at vi har noget at arbejde i, fordi jeg vil vise jer, hvordan man laver oldemorstriber. Vi starter med at lave 3 luftmasker, inden vi vender arbejdet om. Så vender vi det om, og vi skal nu til at arbejde i stangmasker. Først der springer vi 2 masker over, så vi har vores 3 luftmasker, og så springer vi de næste 2 fastmasker over, og vi vil arbejde i den tredje maske. Så sluk garnet om nålen, sæt nålen ned i den tredje maske, slå om igen, træk igennem, slå om, træk igennem 2, og slå om og træk igennem 2. Så har vi vores første stangmaske. Vi skal lave 3 stangmasker i hver, så vi laver 2 mere. Hvis du ikke kan lave stangmasker, så vil jeg anbefale, at du går ind og ser min begyndervideo om, hvordan man laver stangmasker. For her vil jeg kun vise, hvordan man laver oldemorstriber, og vi vil derfor ikke fokusere på, hvordan vi laver stangmasker. Det gør ud fra, at du allerede kan. Så 3 stangmasker i samme maske. For at komme videre til næste, så laver vi 1 luftmaske. Så springer vi over de næste 2 masker, og derefter laver vi 3 stangmasker ned i samme maske igen, i den tredje maske. Så slå garnet om, spring over de 2 her, og dyk ned i den tredje maske, og lav dine 3 stangmasker. Som jeg bare lige hurtigt viser, hvordan man laver. Sådan. Så skal vi videre til næste, så vi laver 1 luftmaske, og springer de næste 2 masker over, og laver vores 3 stangmasker ned i den tredje maske. Sådan. Og igen næste. Vi gør det samme igen med at springe over de her 2, så vi laver en luftmaske. Og så laver vi 3 stangmasker ned i den sidste maske, vi har på rækken. Så slå om og sæt nålen ned i den allersidste maske helt ude i enden og lav dine 3 stangmasker der. Det var den første, og vi bliver ved med at lave stangmasker i den aller sidste maske helt ud i kanten. Sådan. Så har vi vores første række med oldemorstriber. Husk at gå ind og følge min kanal, og tryk på klokken ved siden af, hvis du vil have besked, når jeg laver nye videoer. Og vi skal nu vende arbejdet, så vi laver 3 luftmasker. For nu af vil vi lave 3 luftmasker, hver gang vi vender arbejdet om. Så vi vender. Og vi begynder nu at arbejde i de her huller, i stedet for at arbejde i maskerne. Så for hvert hul, der laver vi 3 stangmasker. Vi har startet ud med at lave vores 3 luftmasker, så nu laver vi 3 stangmasker direkte ned i det hul her. Så slå garnet om og sæt nålen direkte ned i hullet. Grib om garnet. Slå om. Træk igennem 2, slå om og træk igennem 2. Så stangmaskerne, dem laver du direkte ned i det her hul. 3 styk i samme hul. Og igen, den sidste. Sådan. Så for at komme fra et hul til det næste, der laver vi en luftmaske. Og så fortsætter vi bare med at lave 3 stangmasker ned i hullet. Det næste herover, så vi slår om. Og sætter nålen ned i det næste hul. Og laver vores 3 stangmasker.
Sådan. Vi laver en luftmaske. Og så går vi videre til næste hul og laver vores tre stangmasker. Så fra nu af er det faktisk meget simpelt at lave. Det er det samme, vi gør igen og igen. Der er ikke nogen forskel på rækkerne. Vi bliver bare ved med at gentage det samme. Så vi laver en luftmaske og derefter tre stangmasker, hver gang der kommer et hul. Vi skal også lave tre stangmasker ude i det allersidste hul. Så vi starter med at lave en luftmaske for at komme derhen. Og så laver vi de tre stangmasker helt ude i kanten. Og vi er nu færdige med den række, som ser sådan her ud. Og vi fortsætter på samme måde fra nu af, så vi laver de tre luftmasker, som vi skal lave hver gang vi vender arbejdet om i slutningen af hver række. Vi vender arbejdet. Og så laver vi vores tre stangmasker ned i det første hul. Sådan. Der kommer til at være en løkke herude i enden, og det er den, vi laver stangmasker i til sidst, når vi når tilbage. Men sådan ser de ud, oldemors striber. Fortsæt på samme måde, frem og tilbage, lige så længe du vil. Du kan lave tæp eller hvad du vil. Men jeg håber, det var til at følge med. I må meget gerne gå ind og synes godt om min video. Jeg håber, vi ses igen snart. Hej hej! Thank you.